Control limits, control charts, noget som bliver rigtig misforstået. Der er rigtig mange virksomheder, som på deres KPI'er, på deres tavler, har det, de mener er control chart. Men, men der er rigtig mange, der ikke er klar over, hvad et er. Hvis man kigger på en proces, lad os sige, vi har en proces, hvor vi kigger på, hvor hurtigt vi leverer til vores kunder. Og lad os sige, vi lover at levere inden for 20 dage til vores kunder. Så er der rigtig mange, som kigger på deres performance hen over tid, og siger, jamen hvis vi er under 20 dage, så er vi i kontrol. Men kontrol er et matematisk udtryk. Kontrol er noget omkring, kan, kan vi forudse, hvad der sker i næste uge, og i næste uge, og i næste uge igen. Så kontrol har ikke noget at gøre med, om man rent faktisk leverer det, som kunderne forventer. Man kan faktisk forestille sig, at man har en proces, som ligger langt væk fra, hvad kunderne forventer. Men vi er stabile hver eneste uge. Så det vil sige, at hver eneste uge leverer vores proces crap. Det er jo faktisk stabilitet. For så ved jeg også, at i næste uge, så leverer jeg også crap. Ergo er stabilitet et matematisk udtryk for, hvad vores proces leverer, om, om selve leverancen er stabil, om vi kan regne med, at vi leverer det samme uge efter uge efter uge. Og så er der rigtig mange, som, som kigger på en proces og tænker, næste uge tager vi os sammen, nu tager vi nogle ekstra overarbejdstimer, eller vi gør en ekstra stor indsats, øh, så kunderne bliver, bliver tilfredse. Problemet med det, det er, at så går der en uge eller to, så er det jo den normale proces, som helt naturligt vil levere dårlig ydelse til kunden. Så grundlæggende, hvis man skal have kontrolcharts, hvis man skal vise, om ens processer er i kontrol, så er det noget andet. Og det, som et kontrolchart er, det er et chart, som tager udgangspunkt i Gauss. Gauss var ham, som øh, vi kender den gaussiske kurve fra, eller Z-distributionen, her hvor du har en normal fordeling, hvor du har et centerpunkt, og så er den her opdelt i standardavviser. Hvis vi har en proces, og vi ved, hvordan den proces leverer, så ved vi også, at inden for plus minus en afvise, der ligger 68% af vores performance. Inden for plus minus to afviser der ligger 95% af vores performance. Det er her, hvor matematikken forklarer os, hvad, hvad konfidensinterval er. Og inden for plus minus 3 tre standardafviser, der ligger 99,73. Så når vi kigger på kontrolchart, så har vi det, vi kalder control limits på i stedet for. Det er meget anderledes end specification limits. Specification limits, på typisk et runchart, det er, hvad er det, vores kunder forventer, eller hvad er det, vi har lovet vores kunder meget klassisk. Hvormod et kontrolchart er control limits. Og control limits er et matematisk udtryk. Klassisk på et kontrolchart er det plus minus tre standardafvielser. Og det vil i virkeligheden sige, at vi på et, på et ægte kontrolchart kan se, om vi holder vores stabilitet. Og de fleste tror så, at hvis man er uden for de her kontrollimits, så er man ude af kontrol. Men i et klassisk continuous control chart, der har vi faktisk otte forskellige regler for at være ude af kontrol, eller indikatorer på at være ude af kontrol. For eksempel så ved vi jo, at 68% af data skal ligge inden for plus minus en standardafvigelse. Så hvis alt data ligger derinde, så har processen ændret form. Og i virkeligheden så handler det her om at evne at være proaktiv. Og det, der sker med et godt kontrolchart, det er, at jeg kan se på data, at vores proces har ændret sig. Og så kontakter jeg chefen og siger, at vores proces har ændret sig. Og så siger chefen, men vi, lægger jo stadigvæk, vi leverer stadigvæk det, som kunderne gerne vil have. Men jeg kan se, at vi har gjort noget nyt, vi har forandret noget. Ergo kan jeg lave en reaktion, lederen kan lave en reaktion og være proaktiv i stedet for reaktiv. Så det er rigtig vigtigt, at man har forståelse af kontrolcharts og forstår, hvad det er og kan arbejde med det. Og igen, det er en del af det at, at blive Lean Six med ressourcer, at man får den her forståelse, hvad for nogle kontrolcharts bruger man, og det bliver en del af ens ledelsesværktøj. Så control limits og specification limits er to vidt forskellige ting.